I dag skal vi snakke om mit Barbiehus, så vi skal gå ind til det lige om lidt. Så vi går bare derind. Der ligger lige nogle ting dernede. Det skal vi se. Her er mit nye Barbiehus. Det er ikke lige lavet om endnu, men det er det her. Og der er en ung kvinde, som man kan se, fordi hun har sådan en ung kjole. Hvis nogen synes derude, at den er smuk, og den ikke er ond, så siger jeg bare det. Og Ejl er der her. Vil I se? Hun er så stor i kjolen, så man slet ikke kan se hendes fødder. Og det der er altanen. Her sover babyen. Den vipper lige nu. Det er også fordi den er gået i stykker. Jeg fik den af en pige, men jeg så bare ikke pigen. Og så er der også en elevator. Og vi skal lige tage en pige nu. Nu får vi så ikke. Det var grønt. Godt, så skal jeg lige se den. Det der er en elevator. Det er babyseng. Og der er skuffer, der kan åbne og tænde. Se. Og der er noget her, som man kan åbne. Det har vi ikke lige sat op endnu indeni. Jeg fik den af en pige, men jeg ved ikke, hvad hun hedder. Og jeg vil gerne vise jer noget andet. Prøv at komme med mig. 2 heste. Et lille slot, som der er ondt. Og så er der Vilma. Hun er ikke med i det, men stadigvæk så live. Og der er den her. Vil I se, hvad den kan? Far vipper den bare. Det vil sige, kan du afslutte videoen? Lige om lidt.